Skram, først og fremmest et uafgjort resultat her på udebane mod Vejle. Er vi tilfredse med det? Ja og nej. Jeg synes, vi har chancerne til at vinde kampen. Det er de selvfølgelig også, men jeg synes, vi har flest. Men på papiret, som vi lige snakker om i omklædningsrummet, så er det også okay at få et point herovre fra, stadig ubesejret. Så vi kan da godt tage det med. Det skal vi da være okay tilfreds med. Men selvfølgelig nu her, hvor man har haft de chancer her, så kan man godt være lidt skuffet. Vi ikke lukket kampen, så... Og jeg står med en tilfreds målmand. Du sagde til mig før, du havde meget at lave. Det var dejligt, du holdt os inde i kampen med at redde straffespark. Hvordan vil du beskrive din egen præstation i dag? Nå, men jeg synes, jeg havde meget at lave. Også i første halvleg, både med indlæg og nogle spark på kassen. Det var, man kan sige, de blev aldrig rigtig sådan 100% farlige, kun på straffespark der. Så jeg synes, jeg havde en fin kamp. Jeg synes, jeg sikrer ro i forsvaret, og det synes jeg også, jeg gjorde i den første kamp. Så det var dejligt, og for en gang skyld også at kunne tage straffespark. Det var det tredje det her, og tredje gang i Lyngens gang. Så det var dejligt. Jeg kunne hjælpe holdet i hvert fald med et point, så jo, jeg er okay tilfreds, det er. Og fire point i de to første kampe her, hvordan vil du beskrive starten? Jamen det er jo utroligt godt, synes jeg. Selvfølgelig vil vi gerne have, som sagt, vil vi gerne have haft en sejr, men hvis man også kigger på, vi har mødt Hobro og Vejle, som virkelig gerne vil opruste en del af sådan ting, så synes jeg, det er tilfredsstillende, at vi har fået de fire point. Har der venter en udkamp igen i næste weekend, hvor vi skal afsted til Skive? Hvad bliver det for en opgave? Jamen igen, der er ikke nogen lette kampe i første division. Der bliver gået til stålige alle sammen, og jeg synes, nu har jeg efterhånden stået væk 9 kampe i Roskilde nu i første division, jeg synes, det er sgu lidt lige meget, hvem du møder, der bliver gået til stålet, og det synes jeg, alle kampe er spændende, så vi kan forvente lidt af, hvad vi har set mod Hobro og os i dag. En kamp med masser af fight og chancer og spænding, så ja.